Nu står de jo i regionsrådsvalgets tegn lige de næste par timer her. Og for at de kan kunne tage stilling til nogle af de ting, de skal, og der bliver lidt gruppearbejde og sådan noget, og for at I skal have mulighed for det, så skal I selvfølgelig også vide, hvem jeg er. Nogle af jer ved det godt, nogle af jer ved det ekstra godt, og nogle af jer har først lige mødt mig. Så læg ud til. Jeg hedder Dan Ravn Larsen, og jeg er 27 år. Jeg er faktisk uddannet tømrer først, men læser nu statskundskab, som jeg har en bachelorgrad i. Så der er lidt baggrundsviden omkring det. Udover det, så har jeg engang været sportsinteresseret og har spillet rigtig meget teater. Om de laver noget, eller hvad? Tænker du på? Ja. Så vi bliver nødt til at kigge lidt rundt til gruppearbejdet, for vi bliver nødt til at holde øje med de kære små DSU'er for at se efter, om de får lavet noget, eller om de er stukket af til rygepauser og hvad de ellers skulle finde på. Hvad laver du herude? Jeg er ude at tænke. Der er gruppearbejde. Jeg kan finde, at de bedste idéer nu har fået. Der var jeg blevet presset til at stå ude på uden enkelt smøg, og så rundt og tænke. Det var den der, hvor jeg opfandt ideen til at lave Signes netkampagne. Den der med armbørn, som bliver nok den største kampagne, der kommer til at køre i Aarhus under kommunalvalget. Så jeg regner faktisk med, at jeg har en god, helt fantastisk idé, der kommer til at køre sådan her. Jamen altså, jeg er spændt på at høre på de andre, om du kommer på en ny god idé, fordi der bliver sagt ingen rygning før pausen. Men er der pause? Det kommer der ikke til at lagt ud. Nå, sorry, det vidste jeg ikke. Jeg troede, vi skulle køre bil på i 2 timer. Nej. Ja. Jeg er jo ikke umenneskelig. Jeg lægger jo pauser jo. Det er rigtigt, det er rigtigt. Men vi har ret, jeg har haft en stor diskussion omkring motorvejen. Altså, tænk på, at vi tager ned på torvet, så tager vi 2 seng med en hestens og så en... Ja, og så vil jeg godt tænke, at det er en hesteseng, eller hvad? Det lyder fedt. Det kører bare ud og hedder. De tænker bare på Skype. Og det er nødt til at fokusere på det. Jeg siger folk i Vestjylland. Du er jo med bag Dan Ravns kampagnegruppe. Hvad helt konkret står du for? Det jeg står for, det er, udover selvfølgelig at være med på kampagnen, hjælp til med det, så står jeg også for alt hans kalenderføring. Jeg står for alle de administrative ting, som for eksempel også at få hans net til at køre hans Facebook-gruppe. Og alle sådan nogle administrative ting, det står jeg så for, og I skriver også læsebreve. Og får en masse kampagner ind til Dan, så det er det, jeg også kommer til at stå for. Og Niels, hvad konkret står du for i Dans kampagne? Jamen, den har jo været så uheldig at vælge mig som kampagnechef, hvilket betyder, at jeg skal stå for at koordinere det hele, skrive ned i hans kalender, hvor han skal være, og når vi kommer hen til de sidste hæsblæsende 3 uger, så skal jeg køre med Danmark rundt i hele Region Midtjylland, og være med ham til alle de mange ting, og så for at passe hans aftaler og passe hans mobiltelefon, når han ikke selv kan gøre det. Altså man kan gå ind på Facebook, hvor at udover vi har selvfølgelig vores egen gruppe, der hedder Dan Ravn i Regionsrådet 09, så har vi også vores Facebook-applikation, som Socialdemokraterne har lavet til alle spidskandidater og DSU-kandidater i byrådet og i regionsrådet. Så vi går ud på, at du kan gå ind og blive supporter for eksempel Dan, og så skriver du oplysninger ned til ham og sender ham. Og du kan også printe din egen folder ud med Dan, hvorfor du lige anbefaler ham. Og det er noget, som vi tror rigtig godt virker, og det er noget, vi anbefaler altid. Vi har jo en masse forskellige sjove idéer. Og en af dem er blandt andet det der med, at regionspolitik kan godt være sexet, hvor at Dan han skal ud i sit håndværkertøj, som han har fra de gamle dage, og så skal han have et par sygeplejersker med ud, og så skal han rundt og dele flyers rundt og være rigtig, rigtig fræk. Og så den anden, det vil vi faktisk have afstemning om senere. Det er senere nu, men når vi kommer hjem og har fået lavet videoen, så er det jo i datid. Så vi skal have lavet sådan nogle t-shirts her. Så har vi min yndlings. Det kan jeg godt afsløre. Hellere en socialdemokratisk ravn end flere borgerlige skader. Jeg synes, at den er ret vel overvejet. Nej, så har vi vist ikke flere. Men det kommer en afstemning med her om lidt. Og udover at stå for det, så skal jeg selvfølgelig også prøve at sørge for, at han kommer op til tiden. Og når han går i seng for sit friske og veludviklet næste dag, så skal jeg prøve at samle op på trådene. Og hvis der er mulighed for det, så skal jeg også stå tidligt op, så jeg kan sørge for, at pakket er klar til når vi skal ud og have gang i dagen igen. Det bliver jo som sagt 3 hæsblæsende uger, og vi skal være aktive 16 timer i døgnet, hvis ikke mere. Så vi må se, om vi ikke sammen kan gøre det. Så vi kommer igen i god behold og levende. Heller en socialdemokratisk ravn. Yes, så laver vi 10 rigtig flotte t-shirts, som bliver en størrelse både Niklas og Dan kan være i den. Uden det ser tåbeligt ud for nogen af dem. Og så håber jeg på, at I kan lide at gå rundt i dem, når vi skal rundt og være super seje og få Dan ind i regionen. Ja.